Jeg Okay, så står på gemmer en du ny bare. blok. Okay. Klar, start. Men det går lidt langt tid, før jeg starter en video, bare så du ved. Hej YouTube, og velkommen til en ny video af Diversity 2. Diversity 2. Vi er optaget Med med Serine, men han blev episode forstyrret. 3. Ja, Diversity 3. Nej, ikke episode. Nej, du Ikke mener Diversity 3, den er ikke udkommet. Yt i rettet. Noget af det. Ja. Vi nåede Den er knap nok correct. halvvejs, heldigvis. Ja, vi nåede ikke engang halvvejs. Jeg Den skal op på 30. Jeg føler mig bare så dum. Jeg ved godt, du skal teleporte ud mig, ikke? Nej, jeg dør! Jo. Oh my god. Se, det gør ikke noget. Prøv at kigge. Yes. Do you understand? Yes. Ej, hvor er det dårligt. Hvad spillet var baseret på? Cave Game, det var det nemlig. Den her Oh my god. Creative Inventory. Det her, hvad man kan... Nu kan vi i hvert fald se, hvor langt. Det her er den biome, der ikke findes. Det her er en blomst. Det her er hvilken en, der ikke tager fall damage. Og det her er, hvor mange blok man kan fælde. Og det her er en stand, hvor mange enemy will deal the most damage per... Jeg kan godt huske det, jeg kan godt huske det. Den er så Zombie Pigman er den, der er mest. Ja, det er der. Det er derfor, jeg altid vil i speed. Jeg er vant til det der. Jeg er vant til at have det der speed. Jeg er vant til det. Okay, jeg ved det. Det er... Ja, det er den. Men det er egentlig godt, for nu ved jeg, hvor man kan finde emeralder hen. Wait a minute. Nej, nu læser jeg 11. Det vidste jeg endda. Det vidste jeg fra starten. Jeg kan mine CD'er. Ja. Jeg kan ikke huske det, der var 4. Nej. Carefully. Det var 3. Hvorfor? Ej, hvor er det dumt. Jeg kom til at tænke helt forkert. Jeg tænkte på en helt forkert måde. Ej, hvor er det dumt derude nu. Det er... Nu læser jeg højt. What? Hvor er du dum? Jeg er altid Hvad skal vi gøre? Der står... Hvad skal vi gøre? Now you're gonna need all the... Hvis den put it in the center hopper. Hvorfor har jeg ikke sådan en? Må jeg også få sådan en der? Det ligger nede i den der. Oh. I glowstone. Læk. Fatter ikke, hvad vi skal gøre. Jeg kan ikke fatte det her. Jeg føler mig så dum. Det er nemt, det er nede. Det gør jeg faktisk også. Det er det. Men jeg føler mig ikke dummere end dig. Jeg synes, du er dummere end mig. Okay. Det er dig, drengen her. Det ser du ikke engang til. Du ved godt, det var en fornærmelse. Jeg laver en lille sti, hvor man kan gå på den. Bare så ved det. Så dejligt at bare gå på jeg den ved lille godt, sti. det her lyder ondt, men jeg snyder den. Jeg snyder hopperen. Hvad mener du? Jeg snyder hopperen. Jeg lavede en dejlig vej. Hvad mener man til? Jeg fatter ikke, hvad jeg mener. Just kidding. Hvad gjorde du? All of it. Jeg vidste det. Det var nemlig ikke det hele. Nej, den her, jeg glemte det. Hvor er min speedrunning? Lige meget. I forgot my speed. Løb! Nej! Okay, prøv igen. Jeg er klar til at drikke. Bare klik. Det er sådan noget hurtigere, når du hopper. What? Hvordan var den så langsom? Fordi vi er langsomme. Eller hvordan var den så hurtig? Ja, men... Kan I lytte Du forstår ikke, hvad jeg mener. Du drikker ikke din potion. Jeg er ligeglad med. Jeg lagger mega meget. Vi kan aldrig vinde det her. Du drikker ikke din Jeg potion. overgår ikke det her. Nu må du ikke drikke din potion, okay? Du må ikke drikke din Nej, potion. jeg gør det også på den anden måde. Jeg overgår ikke det her.
Jeg orker det ikke. Så er det glowstone dust. Jeg orker ikke den der. Jeg lægger så meget. Redstone dust. Hvor er det dumt. Okay. Hvor nice. Selvfølgelig, vi skal skyde fløjl redstone. Jeg synes virkelig, okay, du bare løber. Jeg synes virkelig, det er griner. Jeg føler mig underholdt. Ej, jeg kommer til at føle mig underholdt i parkour. Jeg er ligesom det gør jeg også, på grund af jeg er bare ligesom Sabrina, jeg elsker jump boost. Der må være glowstone. Gør du? Ja, endelig! Okay, nu læser jeg. In the casting... Vent lige. 4. Det var 4, ja, det var det der, nej. Okay, jamen... Det var, jeg kan ikke huske det, det var en netherportal. Det var netherportal. Nå, den der... Må jeg ikke nå at læse færdig? Jo, jeg havde nået at læse færdig, men... Ej, vi skal prøve at svare forkert på den. Nå. Vi skulle nemt... Jeg vil gerne ned i skoven. Vent lige, hvad er det her? Jeg kan huske den her. Ja, det er rigtigt. Ja. Det var den her. Nej. Nej, hvor er du dum. Vidste du ikke, det var skelethoved? Jo. Vidste du ikke, det var skelethoved? Jeg kan mine malerier, men jeg synes... Jeg kan godt mine malerier, men jeg synes bare, det var det som rigtig... Der, flaming skull. What the heck? Hvorfor fatter ingen folk, at det er den? Hvorfor lægger jeg så meget? Men det må ikke... Det var 50. Ja, det er den. Daylight Tensor, var det ikke den? Ja, det var den. Jeg nåede ikke lige at se alle færdige. Okay, in the Dragon. Ender Dragon kan ikke ødelægge lava. Nej, jo, det kunne den. Ja, det ved jeg. Nå, er det rigtigt? Det glemte jeg. Du bare sagde det til mig, og tænkte, okay, så tager jeg den. Jeg kunne dem lige tanke op det, så det kan ikke ødelægge lava. Ja, jeg kommer også til at tanke. Ja, det er minecarts. Nå, vi er allerede. Jeg skulle lige kigge. Where's Steve? Sophie. Jeg skal lige læse. Det er bare vigtigt, at de der bare drejer den. Det er sådan noget. Nej. Okay, vi prøver bare alle. Nej. Halv for Minecart. What the heck? Den er sgu da nedvig. My life. Hej, Creeper! Hvad er det her nu? Hej, hvad gør du? Jeg maker den igen. Så siger vi... Det er den. Nice. Hvad skete der? Ups. Jeg har noget til dig. Nej, jeg håber vi... nej. Okay. Vil du høre? Jeg ved ikke læse. Enderman her. Nå, hvilken af de her blok kan den ikke tage? Nu skal vi løbe op. Hurtigt. Enderman stjæler blokkene. Hvad mener du? Ikke noget. Det var ikke mig. Det var Endermanden. Folk kommer ikke til at kunne høre dig, Serena. Ja, fordi din mikrofon ikke ligger på, hvor den skal være. Ja, så... Jeg har først fået rykket min mikrofon. Jeg undskylder YouTube. I behøver ikke se den her video. Vi er altså også rigtig sådan... Ja. Ja, jeg ved godt. Vi er sådan rigtig gode til det. Vi skal så dårligt video ved Travia. Ja, kan vi ikke gøre det? Jo. På grund af, at folk kan heller ikke høre mig. Og vi vidste allerede, hvad nogle ting det var. Jeg skal have glemt teleport-kommanden. Ja. Og jeg er stadig på vej. Oh my god, det er så ondt det der med, at han glemmer til. Men jeg skal lige læse, hvad der står. Enderman had... T-blok. T-blok. Jeg ved det godt. Nej, det var ikke dem. Nej, hvad er det, nu kan du Careful. You're so sorry. Vi ses. Motherfucker. Vi ses. Jeg gider ikke det her. Oh my god. Vi sprang i luften på grund af hinanden. Jeg ved, hvad det er. Det er sne.
Hvorfor kan han ikke gøre det? Fordi... Og hvilken en af dem, der var højest, det var... Ja, jeg ved det godt. Det var... Var det ikke... Hvad er den ikke, som var højest? Men det er noget så lige det. Nå, ja, det er rigtigt. Hey, jeg sniger mig bare ind sådan. Jeg kan godt huske det var noget med... Locate the end. Ja, det var det. Se, jeg har ikke fået den før. Ej, hvad skete der nu? Jeg klikkede på den. The end! Han får klik på den, han får klik på den. Ej, må jeg ikke få den? Actually no. Actually, that is how you gain that achievement. Hahaha. Ej, hvorfor virker den ikke? Jeg fatter det ikke. Det er fordi, vi svarer forkert. Det var ikke sådan, man fik den achievement. Hvad? Hvad mener du? Det var ikke sådan, man fik achievementen. Det stod der. Nej. Skal vi ikke bare springe over dem? Nej, vi skal først lige ind. Ja, vi løber bare forbi, for de er åbne. Så vi løber bare... Jeg løber bare igennem. Okay, gør det. Kan du ikke lige teleporte mig? Ja, det kan jeg godt. Men jeg skal bare lige derhen. I am surrender the end of the... Hvor mange er der lige? Mange. Oh my god, hvor har den bare gjort meget tid af de her. Prøv lige at se, hvor mange har der lavet. Jeg er kun nået til nummer 9. Oh my god, prøv lige at se her. Når man klikker på den der, så virker den ikke. Jeg forstår. Du skal svare rigtigt. Ja, giv mig 0. Se, jeg fik den. Jeg fik den. Oh, that's actually not how you earn that achievement. Fik du den? Nej. Giv mig game mode. Jeg ved, hvad jeg skal gøre. Giv mig game mode. Jeg ved, hvad jeg skal gøre. Jeg gør bare sådan her. Giv mig. Du har bare svaret rigtigt, ellers så får vi den ikke. Teleport mig nu. Okay. Når jeg kommer derhen. TP mig nu. Jeg gør bare sådan her. Prøv at se, det er meget nemt.